Så kan vi benytte lejligheden nu, hvor vi ikke kører så hurtigt. Er I glade for nedkørslen? Og se. Nej, det kører det ikke så stærkt. Ja, det er Slå ikke fartrekorden for i går. Nej, det er for dårligt asfalt, det kører rigtig stærkt. Næste år, der vil vi gerne have lukket en vej. Kommer kamera og motorcyklen forbi. De andre kommer lige om lidt. Okay. Det er jo, der trækker helt væltet. Historisk. Det er godt, du må med det.